Lige nu er vi på vej ned af Grand Canyon, i Frankrig. Vi har lige drejet rundt et par gange, fordi at der er rigtig meget strøm, men vi kører heldigvis med strøm, så vi kan slappe af hele vejen. Der er dejlig udsigt, og vandet det er varmt nogle steder, og iskoldt koldt andre steder. Der er flotte fyre, og jeg håber ikke, de snakker dansk. Hvorhen der i nummer 18? Okay, dem tager vi lige. Find yourself on YouTube. Hvad med ham der, Amanda? Hvad er det nu? Jeg håber ikke nogen af dem, jeg snakkede om, de snakker dansk, fordi det bliver godt nok pinligt, så. Hvor er vi? Hvilken verdensdel er vi? Vi er ved syd, tror jeg. Er det rigtigt? Provence. Frankrig. Europa. Verden. Jorden. Og der er faktisk, hvis man kigger den side derovre, altså lad være med at filme Alexander og kigger den vej. Okay, jeg går lige den anden vej rundt her. Okay. Så er der faktisk ikke særlig dybt i vandet. Eller i bunden. Skal jeg kigge ned i vandet, er det det? Du kan se alle sten. Så er lavvandet. Det er bare bunden, der er højere. Jeg har faktisk en ting til. Ja. Der er rigtig mange flotte sten herude. Og Marianne, hun fandt for eksempel den her. Nej, hun har tabt den her. Hun har tabt den her ud i sin taske. Ja. Men altså hvis man kører hen til al strøm, hvor den er, så kan man godt finde sådan nogle sten her. Alexander fandt for eksempel nogle i mindre størrelser, som Marianne hun måske kunne sælge, hvis hun brugte penge en dag. Og så fik du også en af dem, ikke? Jo, jeg